Hej alle sammen, og velkommen til endnu en helt ny video på kanalen. I dag spiller vi med Mac. Jo! Der var link i beskrivelsen, og i dag jeg skal spille på længe til Craft, fordi de har fået en ny game mode, som hedder Guns. Ja. Og det er sådan lidt ala Counter-Strike-agtigt. Ja. Blandet sammen med lidt Call of Duty med den bazooka der. Ja, det er Road to Bazooka. Det er det, vi går efter i hvert fald. Ja, ja, det kan vi ikke selv vælge, den her nede. Nej, det kan man ikke. Jeg tror, jeg tager AWP i hvert fald, det er jo ser nice ud. Du har ikke den? Okay, jeg har ikke den kit, så det kan jeg ikke. Vi har M4, AK og Nova, og så på den anden side har vi ikke. Det har vi ikke det herovre. Okay. Der er sådan noget, noget knockback noget. Det er mega... Er du startet? Ja, jeg hopper ud. Jeg skal lige se, hvilke våben, eller hvilke kit jeg skulle få. Åh, det er ved at være nat. Er det dig der? Ja, det er dig der. Bagved dig. Hej. Okay, forvirrende. Er det en håndpistol, der skal du skyde med venstre klik, og så med de andre våben skal du højre klik? Ja, det er faktisk lidt forvirrende. Oh, jeg fik jeg dig? Ah, pis. Det var ikke mig, der fik dig. Næh. Jeg døde af en eller anden end også. Du har en killstreak på 0. Det er da rart at vide. Er du klar på at dø? Achievement get. Wow. Det var ret, det er nogle dejlige løb, man siger, når man reloader. Jeg har fucking 2 hjerter. Ah! Eholm, din lille... Ja, du får ikke lov til at komme herned. Wow, hvad har du? Hvad har Eholm? Er det hacks? Åh, jeg fik 10 mønter! Dø! Nej! Oh. Jeg fik 10 mønter. Hvad kan jeg bruge det på? Jeg er ikke kæld. Jeg har nakket en legendarisk... Mac. Jeg kan se, der er noget... Okay, jeg kan se mine mønter. Jeg har 10, og så er der en shop. Jeg kan købe MVP for 2.000 mønter, vel? 2.000 mønter? Jeg håber, jeg har det for evigt. Og der er sådan en engangsbrug. En knife shop. Armor shop. Det er sgu fancy. Men ja, selvfølgelig. Der var link til Mac-beskrivelsen og... Og der er link til Henriks en beskrivelse med mig. Henriks. Yeah. Okay. Men ja, han laver prison, han laver... Han laver livestreams, hvor han så spiller GTA og... Minecraft. Ja, yeah, mest strandet sådan... Og GTA. Yeah. Jeg er lige blevet unbandet på strand. Hvad var det, du blev bandet for? Ikke? Ej, jeg blev unbandet for... Eller jeg blev bandet for... Med en ad med, men... Nå, det er ikke mere info omkring det. Der gik bare hele mok i chatten, da du blev unbandet. der var mange, der var sådan, hvorfor blev du bandet, rigtig? Jeg forstår sgu da godt. Men hvad laver du så content på din kanal? Jeg laver... A few moments later. Let's go Minecraft, strandet, CSGO. Nej, det gør jeg ikke. Nu gør jeg så, men... Jeg skal også sætte andet på den her CSGO. Hvad så? Au. Au. Det var lidt unfair, der var, at ham der kan dø. Den her AP der, den er fucking OP. Har du AVP'en? Nej, men jeg bliver hele tiden nakket af den ham der E-hold den der. Jeg troede lige, du havde den. Hvor mange kills har du? 19. Er det kun i dag, eller har du spillet en før? Jeg har spillet en par gange. Okay. Men noget jeg hader. Åh, oh, nej, så var det engang mig, der fik det. Jeg ved ikke lige, hvor meget rap der. Åh, jeg har Nova, okay. Fedt. Nova er faktisk rimelig, jeg tror, den er rimelig god at spille med. Jeg var ved at blive knifet der, mand. Holy crap. Dø med dig, Eholm, du skal dø! Dø med dig! Den der Nova, den er faktisk okay. Har han den der AVP der, den rammer bare... Jeg tager Eholm nu. Jeg er lige bagved ham. Nok den. Ah, pis mand, så rammer han mig sgu. Han er fandme god til den der AVP. Wow, det er måske dårlig. Hey, er det ikke vi kan ikke skyde hinanden lige her i starten. Wow, der går mok på dig med en kniv. Oh. Okay, han tog mig faktisk med en kniv, tror jeg. Hov? Noget af det fedeste spil med den kniv.
Jeg er tæt på Nightingale. Jeg er træt af ham der i hullet. Nakker han der hele tiden. Men det var han... Det er den AP, der den rammer bare hver. Wow, der var en anden, der havde en AP, tror jeg. Jeg fik Ehon. Wow. Jeg fik ham. Nam for filen. Wow, så får jeg ikke zonerne. Jeg var lige så er det Ehon, der får jeg alle sammen eller sådan noget. Jamen, hacker skal også. Jeg ved ikke, hvordan man kan... Jeg ved faktisk ikke, hvordan man kan bruge hack til at spille her. Lige præcis den game mode her. Dø med dig. Og jeg lager en med knæf. Så død med dig. Jeg tror, M bliver lidt mere sådan præcis, så den prøver lige. Yeah, jeg har en... Au. Det er nødt til, min optagelse, den kører fint i stedet for det her. Jeg har haft nogle problemer med min computer. Kører det ordentligt nu? Ja... Jeg kunne ikke sige nej til 1000 fps i stedet for 400, men... Hvad vil have det? Du gængse vil i hvert fald lige, så det kører ringe lige om lidt. Jeg fik ikke holden. Hey! Fis, hvad fanden er det for et våben, du har? M4. Jeg tror faktisk også, at den er god på tæt afstand, men du gik sgu langt med den, synes jeg. Nå, men jeg ikke skide langt med det i Novaen. Den kan du sgu komme nu med. Den kan du ikke. Og der fik mig der. Nej, det var jeg. Var det der? Hvor er jeg? Wow! I'm back. Du er back. Wow. Eholm fucking. Det ser jeg bare ham der kom bagved. Eholm fik lige en killstreak på 5 på grund af mig. Ræb ham. Jeg skal lige finde ham først. Det er sådan en idé. Au. Der er jo også et game mode inde på Hypixel, hvor man kan spille Counter-Strike, tror jeg. Ja, de har... Mindplex har det vist også. De har nogle Counter-Strike kopi-agtige noget. Ja, der kan jeg også. Ej, okay. Før jeg lige nakke for en 2-kill-streak. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal lige finde dig, så jeg lige kan skyde dig en gang. Hvor er du henne? Ja, Danmark. Hvorhen er du i mappet? Jeg nåede ikke engang rigtig at se, fuck, hvor jeg... Fuck, Eholm. Løb! Wow, han er god. Selvom jeg hopper frem og tilbage, så får han. Jeg tror bare, det er den der AVP der, der hacker. Hvad? Skal ikke få hacking. Hey, Mac! Hiss! Det er meget synd, der. Jeg laver bare ikke andet end at dø. Hej, Mac. Mask til... Jeg fik en. Jeg døde en. Men ja, der var selvfølgelig været EP i beskrivelsen også, sådan at I kan join. Jeg ved ikke engang, om lyden den er for høj. Det tror jeg ikke. Det ved jeg aldrig. Jeg tror ikke, den er for høj. Du er med dig, dit... Og jeg fik ham faktisk rip. Wow, Eholm, han headshotter mig lige. Han kigger bare lige på mig, så skyder han. Der er nok et eller andet der. Oh my god. Jeg har en 2-kill-streak. Ej, Mac. I en Mac for filen. Jeg fik dig. Så kan jeg godt dø igen. Nu er mit, nu har jeg dræbt mit mål. Oh. Fremmestolen er faktisk også okay. Wow, det er det der, hvis man nakker ind i går, og så de dør af fall damage, så får man ikke kill. Og det gør man ikke. Hvis man nakker dem, eller bare står og sprayer på dem, og så de bliver oppe i luften, så dør af fall damage. Altså altså fall damage. Så får man ikke coinsene. Vel. Det er noget pis, der... God dang it, mand. Ingen gang med en M4 kan dræbe folk. Det er scam, det her. Ej, Mac, du er... Nej, der er ikke ved dig, Mac. Au. Jeg fik dig, og så døde jeg ham, der den anden. Der var en bagved dig, Mac. Det ved jeg da godt. Man har jo bagved mig. Så var du... Jeg fik det forhold til, at jeg fik det op.
er i level 105 nu. Altså, der var jeg så om. Der var han i level... der var jeg så om her tidligere, der var han i level 70 eller noget. Nej, det kan jeg ikke. Crap. Men han stiger level konstant. Han stiger level konstant. Men kur så konstant. Vi kan skyde han. Tag lige ham her om i stedet for. Sådan. Han er killstreak på 2. Jeg hader dig. Ej, der er en, der har mit skin med Mac. Jeg er hvad hedder han? Han er Daniel Holmen. Han ligger, jeg tror, hvis du trykker tab, så kan man se ham øverst. Ja. Han har sgu mit skin. Har han lige en araber, der kigger til højre. Undskyld. Det var, ja, det var dig. Er ikke i lille video? Undskyld. Så er der en eller anden, der knifer mig, så hvad hedder det, skyder ham mig bagefter, når han har fået mit liv ned. Jamen, hvordan kan de ramme sådan? Det er det helt utroligt. Jeg forstår ikke, hvordan folk de kan ramme. Jeg kan ikke ramme. Wow! Hvor er det bedre, end jeg gør? Det er jo mange mønter. Jeg har 200 mønter, jeg skal have. Var det 2.000 for at få en AV? Ja, 2.000. Vi går for det. Oh yep. Shit, der kommer ind i en fight her. Men jeg gør det. Ikke engang kill, altså. Hvad gør jeg? Lige vide, hvorfor du får den bazooka henne. Du gerne have den bazooka der, hva'? Ja. Jeg tror også, det er et dejligt hund. Au. Men jeg har ikke set nogen her bazooka endnu, så du skal sikkert være et eller andet sygt højt level for at få den. Køb mig i shoppen. Jeg kan godt købe P90. Ja. Wow. Der er en eller anden, lige gemt. Jeg kan godt købe en anden helmetfarve. Hvad fanden koster det så? Meget. 500. Hvad var det? Armor Shop? Ja, i Armor Shop. Okay, det er den anden type pris, det står på. Ja, tænker jeg jo. Er det så, fordi det er billigt, eller? Hvor butik, du har ikke nok, du har ikke penge nok, når det var synd. Også i, hvad hedder det, i hvor du kan købe knife. Det er også en eller anden type pris. Der er det faktisk de mønter, der er. Skin mag. Du har ikke penge nok. Jamen det, der kommer der. Er det Eholm? Nej, det er det ikke godt. Kommer min Nova Boomstick. Ej, come on. Tak fordi du nakker ham, Mac. Du nåede bare at dø. Ja, jeg nåede lige at dø. Mustafa. Lol, så går de begge så bare efter mig. Der er to, der kan lige hoppe på mig der. Det er lidt unfair. Au, hvad er filen? Hvordan der hacker det? Men eneste gang jeg dør, så tænker jeg, at de hacker, fordi jeg kan da ikke dø uden hack. Det er jeg da for brug til. No, jeg er så tæt på fucking at få en hold. Ikke kill. Wow. Jeg blev bare skudt helt op i den anden ende af midt. Wow, unfair, jeg starter i midt. Mac, hvor langt tror du, når vi skal være? Der er Eholm, men skal du... Når vi dræbte Eholm nok, så... Jeg fik Eholm! Oh my god! Hvor fanden kan vi egentlig se, hvad det er? Ej, så starter det samme sted, hvor jeg er. Shit! Døde du af ham så? Ja, det gør jeg. Wow. Er du af Eholm? Nej, eller hvad? Han rammer bare så godt, jeg ved ikke lige, hvad filen. Hvor fanden ser man, hvad level man er af? Stats. Level 3? Wow. Hvad level er du i? Ja, yeah. Wow. Top killstreak 2. Wow. Det er... Ej, så bliver jeg skudt for 2. Hvorfor bliver jeg skudt for... Så bliver jeg så skudt for 2 midt, ikke? Hvad filen? Jeg vidste ikke, hvad man var teamet der. Nå, dø. Ej, dø nu med dig. Jeg gider bare ikke dø i det hele, tror jeg. Dø med dig.
fik fandme en igen. Jeg har en gæsttryk. Fik du Eholm? Nej, jeg fik bare en eller anden. Så er det ikke sjovt. Jeg fik 10 mønter. Min KD, den er virkelig dårlig. Det er min fandme også. Åh! Ja. Åh, jeg tror, jeg har en killstreak på 3 nu. Det er rekord. Og så dør jeg sikkert lige om lidt af Eholm eller sådan noget. Men jeg tror min killstreak bliver bedre med tiden. Killstreak på 4? Det kører bare nu. På 4? Ja. Yep. Må vi med? 5 nu. Jeg får 20 coins per gang. Au. Altså bare fordi jeg var heldig at få ham der. Jeg fik en! Jeg har en killstreak på 7. How the fuck? Hvordan er det muligt? Oh my god, jeg har en killstreak på 3 lige nu. Hvad er det så? Kom med level? Nej. Vi er samme level nu, Mac. Nice, jeg har en killstreak på 8. Den stiger konstant. Ah, ham der med AV'en. Hader dig, kvinde menneske. Dømme dig. Killstreak på 9. Jeg nok ind med en knif. Du gik i level 5. Ah. Jeg synes det. Jeg er i level 5, achievement. Jeg vil virkelig begynde at græde, hvis jeg dør nu. Jeg har en killstreak på 9. Den skal så meget op på 10. Wow, han er så low. Dø for dig. Dø med dig, Mufasa. Eller så dø. 50 points, what the fuck. Jeg er på 400. Jeg har en killstreak på 10. Man kan snart købe en ny kniv. Hvad koster en ny kniv der? 500. Jeg har 400. 420. Jeg skal nok lige få lidt mere lige om lidt. No, Mac, no, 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 du tager bare ikke min kills. Er du den næste Eholm? Jeg skal ikke dø! Nej, jeg ikke. Fik jeg dig? Ja. Fik du da ikke penge, eller hvad? Jo. Det var det, jeg måde, fucking... godt. Killstreak på 12 nu. Det der, når man glemmer, det er en AK, ikke en... No! Jeg døde af, hun elsker kage. Fuck. Jeg tror, hun godt kan lide kage. Ja, men jeg havde lige en fucking killstreak på 12. Det er fandme nye rekorder, den slår jeg aldrig med. Mac, hvorhen? Kom her. Baby dog. Kan så. Kan så, fedt af, kan så. Nu går vi. Jeg skal se... Wow, start. Ja, jeg skal lige... jeg dør nu her. Hold da kæft, den skader mig her. Wow, Eholm er level 110. Eholm skyder alle sammen med AV. Jeg er bagved dig, Mac. Er der det dernede? Nej, vi så træk lige Mufasa. Mufasa, ja. Nice. Der er en hernede, der er en hernede, der er en hernede. Der er to. Det er ikke fair. Det er meget fair. Wow, 3, what the fuck? Hvad skal jeg se? Prøv at vise, der kommer til at... fuck, der er stadig flere dernede. Der er Eholm. Den lille... Au, der bliver jeg delt med skudt lige in the face. What? Hvordan kan han gøre på den måde, der? Jeg tror, han der er lidt på ham. Skud? Jeg skal se, hvor level jeg er kommet i. Level 4. Eholm gør, jeg tror også han hager, altså. Jeg tror, der er et eller andet på ham. Ja, Eholm, han er staff på en masse server. Bare ikke lige her, fordi han hager. Væk, jeg er med, væk. Eholm, fuck. Fuck dig. No, don't piss. Hvordan gør han det der? Han trykker bare på shift, og så rammer han bare væk. Er du død? Ja, jeg døde sådan lige efter. Du også er ham? Ja. Jamen, det er bare, han kigger bare direkte på mig. Eholm, au. Det må jeg jo i chatten finde ud af, om han hacker.
Lol, hvad sker det for mig og en eller anden fik hinanden? Jeg skyder ham, og han skyder mig, så dør vi begge to. Ved jeg ikke. Men Mac, skal vi ikke sige, det er godt for den her video, så tager vi, laver vi en video med. Det gør vi, det gør vi. Jo, jeg skal lige finde dig her engang. Skal vi bare lige dø en gang, og så mødes ude ja, i... Ja, du dør bare, så mødes vi i spawn. Jeg dør lige af... Ja, jeg døde lige af en om. Selvfølgelig. Hej Mac, lige foran dig. Lige her, hej. Ja. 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 Fætter. Vi går herover. Jeg kan godt se, du er lige der. Fætter. Jeg er bag dig. Nå, F5 er klog. Ja. Wow, så vi lige... Du siger outroen. Okay, jamen tak fordi I så meget YouTube, og der er et link nede i beskrivelsen til Henriks. Og så ses vi ellers i næste video. IP'en er også nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at spille med. Kig lige ind i væggen, og så... Kig lige ind i væggen, ja. Perfekt. Jeg kan ikke gå i F5. Er det ikke bare... tak fordi I så meget YouTube. Vi ses. Vi siger, at vi går ind på Max' kanal og shopper. Nu vi ses alle sammen. Hej, hej.